Danmarks Radio, program 1. McFanigans breaking fucking news. Efter Sydney Lees fame er blomstret op, oplever han at få et utal af beskeder og opringninger af fans og haters. Vi på redaktionen har fået fingrene i bare en af de mange usædvanlige beskeder, der bliver lagt på Mr. Lees telefonsvar, når han er out of reach. Døm her selv, om det er en lover eller hater. Jo, Sydney her. Jeg kan ikke tage telefonen lige nu. Ja, på 2 sekunder. Fuck, hun er lækker, mand. Jeg indtaler med skid efter tonen. Sydney, jeg vil gerne snakke med dig, men i stedet for må jeg lægge denne godte på din telefonsvar. Værsgo. Kom med og Sydney stiger gennem livet. Kom med og se en svede ramme lys. Kom med og se, hvad medier gør ved mennesket. En regular guy forvandlet til en freak. Internal damage. Det er for real. Og det kan tage 5 dage. Without to heal. I said På grund af limit på længden af beskeden på telefonsvaren, stopper den ellers fremragende sang om Sydney bræt. Vi kæmper for at fremskaffe det fulde eksempel i bedre kvalitet på dette potentielle sommerhit. Tak fordi I lyttede med på McFanigan News. Mit navn er Ariel Swanson.